Hej og velkommen til. Det her er Frederiks Værk Gymnasie. Nu vil vi fortælle jer lidt om, hvorfor det er, I skal vælge netop det her gymnasie. Hvad er din yndlingsting her ved skolen? Det er nok de venskaber, jeg har fået på tværs af årgange og klasser. Og det er også lige meget, om det er sådan HF eller om det er STX. De er meget flinke alle sammen. What do you feel about the school and how has it been coming here from Italy? It's been amazing. The school is great. It's both beautiful, like the places, classes and canteen is very pretty. And also there are a lot of classes for like every students who want to come here. There's music, there's art, there are languages, so it's really great. Nu sidder vi her på Frederiks Værk Gymnasies bibliotek. Alle de her bøger, som I kan se her, det er nogen, I gerne vil låne. Så hvis I er i gang med at skrive en stor opgave, så kan I bare smutte her forbi og så låne en bog. Her på Frederiks Værk Gymnasies har vi en stor kantine, hvilket er mega rart, som vi benytter os meget, især her i spisefrikvarterne. Og det er også mega rart, fordi så kan man mødes med sine venner som, sådan på tværs af klasserne. Hvis du er lige så sporty som mig, så har vi også et fitnesscenter her på Frederiks Værk Gymnasie. Og vi har også en kæmpe hal. Her på Frederiks Værk Gymnasie, så har vi musical hvert år. I år sidder det 9-5, og her har vi to af drengene, som er med i år, og de har to store roller. Hvad synes I egentlig om at være med i musicalen, og hvad for nogle roller har I? Jeg spiller Joe, og jeg synes, det er rigtig fedt at være med i musicalen. Man får et godt sammenhold på kryds af årgangene. Det synes jeg er mega fedt. Ja, jeg synes også, det er mega fedt at være med i musicalen, fordi man lærer helt vildt meget om gymnasiet, men man lærer også helt vildt meget hinanden. Og blive gode venner med på kryds og tværsene, og som Jonathan også siger, stærkt sammenhold. Og jeg spiller Mr. Hart, som er sådan direktør i det, på det her kontor. Sådan rigtig slæsk, rigtig MeToo-fyr. Så det er virkelig, det er en svær rolle, men det er virkelig fedt at være en del af. Og hvorfor valgte I egentlig så at melde jer til musicalen? Jeg meldte mig, fordi jeg har set musicalen hele mit liv, fordi min mor er lærer på gymnasiet. Så jeg har siden jeg var... Line. Så siden jeg har været lille, har jeg synes det var mega fedt at se musicalen. Så synes jeg, det er sjovt. Jeg har gjort det før på min efterskole og sådan noget, så tænkte jeg, selvfølgelig skal jeg da være med her. Ja, det er lidt sjovt faktisk, at Jonathan han var sådan til mig, da vi startede i vores grundforløbsklasse. Han sagde, skal du ikke med til audition, vi gør det bare for sjov. Og så var han sådan, jo Jonathan, men jeg ved, du får hovedrollen, så jeg får bare en lille rolle. Men så var det mig, der fik lidt større rolle end Jonathan, så det var ikke så godt. Så skal vi lige spille smart der. Så er der lidt konkurrence mellem dem. Vi står her med Daniel, som er instruktør. Hvad synes du egentlig om musicalen i år? Der afhænger lidt af, hvad du egentlig mener med det. Der er jo sådan lidt to forskellige svar, ikke? Der er sådan selve musicalen, altså manuskriptet og historien og sådan noget, som er... den er fucking fed. Altså, det er en virkelig, virkelig, virkelig fed historie, og den er jo... hvad er den, 40 år gammel, ikke? Den er almen gyldig. Den var fed for 40 år siden, og den er fucking fed i dag. Og så selve musicalen, altså den musical, vi er i gang med at skabe omkring den her historie. Den bliver forhåbentlig, altså den, vi er jo stadigvæk midt i processen, ikke? Men bliver forhåbentlig lige så fed. Ja. Det er det, der er drømmen i hvert fald. Og hvordan er det så at være instruktør sådan til hele det her hold? Det er sådan et, hvad hedder sådan noget, en pærevælling, perlerække af en masse forskellige følelser på én gang, ikke? Man når sådan set hele følelsesregistret igennem fra hvad sker der til fuck, hvor er det vildt, og det plejer at være sådan lidt sådan, at når man kommer til sidste forestilling, så er man ganske tæt på grødlabil, ikke, og kniver en tårer, fordi nu er det slut, ikke? Ja. Og det er jo også derfor, man gider gøre det, fordi det er jo helt enormt meget tid, vi bruger sammen uden for skolen, men det har aldrig nogensinde ikke været de timer værd. Nej. Og det satte sig sandelig også på det, det bliver i år. What do you think about the parties? Are they wild or... Yeah. The parties are great. We don't have parties like that in Italy. They're just amazing. And the music is good. The DJs are good. The drinks are good. Everything's good. So it's perfect. Det er en fly, nej, det er en lystabil. Det er en lystabil. Det er en lystabil.
Det var lidt om Frederiksværk Gymnasie og HF. Hvis du gerne vil vide mere, og du synes, det var interessant, så kan du altid gå ind på vores hjemmeside, der hedder fvgh.dk. Ja, og så håber vi ser jer næste år. Niklas, du cutter det her ud. Jeg gider det ikke. Nå, okay. 3, 2, 1. Jeg kan ikke. Hvad sker der for mig? Nå, er den tændt? Okay. Ah, jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke lide det. Kom nu. Okay, jeg kan. 3, 2, 1. Hvorfor kigger du sådan der på mig? Kig den anden vej. Oh my fucking, jeg skal stille spørgsmålet til at stille. Nej. Okay. Hej. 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 Hej.